Goddag YouTube, Chris020C her. I dag spiller vi Farming Simulator med Patrick. Jeg skal også lige starte. Så starter du. Hej, Chris020. Åh, for helvede. Eller ja, jeg starter lige på ny hurtigt. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Okay. Du skal ikke føle, du skal skynde dig overhovedet. Okay. Man har da ikke altid kunne crouch her, man. Prøv du lige at crouch. Sådan. Det har jeg ikke. Du croucher. Jeg kan ikke se, du croucher. Men man har heller ikke altid kunne det. Okay. Nej, det er noget nyt. Eller, kan du? Yes. Kan du også spille i morgen? Ja. Okay. Jeg ved godt, det er lidt dumt tidspunkt at spørge, men jeg begynder også nu. Godt så. Hej YouTube. I dag skal vi spille Farming Simulator 15. Ved. Eller with. Chris 012 altså. Yes. Okay, jeg begynder bare at høst. Du begynder bare at høst. Jeg går i gang med at så, så. Nå, det kan være, at jeg lige skulle folde den ud, den her maskine. Det ville ikke være bedst bare, hvis jeg bare begyndte at så. Jo. Jeg synes, det er fedt, du kan bare holde dobbelt ved inden, når du kører nu. Ja. Eller skal vi ikke lave handballer? Nej. Hvad koster en ballepresser? Den koster nogen. Det koster næsten 100.000, tror jeg. Hold da kæft, så skal vi ikke have det. Så skal vi ikke lave baller der. Vi venter. Det venter vi med. Hallo, jeg elsker bare, altså når man høster skærebordet, den måde, det bare kommer. Ja, også det er ligesom, hvis den skal bruge noget i PTO'en nu. Traktoren, hvis den bruger noget i PTO'en. Det går den også rent faktisk kan du, op kan du godt se, kan du godt se, at jeg bare kører i cirkel herude? Jeg bare kører rundt om marken. Er mig i tærskeren? Ja. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Jo, jeg kan godt se de spor, du laver, men de er forsvundet. Ja. Ej, jeg elsker også bare blinket på maskinen. Ja. Jeg sætter lige en worker til at så, så vil jeg lige... Forresten, hvornår købte du spillet? Jeg preorderede det. Må have været i går eller i forgårs. Jeg tror næsten, det er en uge siden, jeg købte det. Preorderede du det på Steam? Mm. Der fik du 10%. Ja. Holy shit. Lille smule lag. Og start fælling er... Øl! Weed er der. Nå. No. Det holdt jeg åbenbart ikke rigtigt til. What the fuck? Ikke T. Er nu værre. Ja. Eller, vores mål er at bare få de største maskiner. Hvad? Jeg sagde bare, vores mål er at bare få de største maskiner. Ja. Men jeg kunne godt tænke mig, den New Holland Majtasker er lidt større end den her. Ja. Ej, men jeg synes bare, de her maskiner, altså, de... de er bare så fede, dem der er med i det nye her. Ja. Har du gjort, så jeg har tilladelse til at sælge traktor? Nej. Ved du ikke gøre det? Jo, okay, det har jeg gjort nu. Super. Fordi så vil jeg lige få solgt den anden grønne traktor, vi har. Den vil jeg køre ned til stedet dernede og sælge den. Jeg så sælge den ene døjs, vi har. Ja. Og jeg elsker altså bare det her spil. Ja, det gør jeg også. Den er på arbejde op ad bakken, den lille grønne. Ja. Med 8,5 tons i vognen. Det er... Oha, shit. Oh, those driving skills. Jamen, jeg elsker også bare, hvis du kommer fra en mark af liv til en vej, så laver du også spor lige i starten. Sådan nogle jord. Lige præcis. Så, nu skulle vi gerne få lidt penge. Mm.
Ja, det gør vi også. Hvor mange penge har vi nu så? 18.000. Åh. Det er da ikke så ringe. Nej. Vi skal nok få råd til noget mere. Ja, jeg begynder bare, jeg kører bare alt kornet, eller... Tror du ikke, vi kunne få en lidt større tipvogn? Det kan godt være. Eller jeg sætter, jeg sætter lige timer på. Nej, jeg, jeg har sat en timer til. Det håber du ikke. Nå, okay. Jeg har en på mit tastatur, hvis det skal være. Ja, det har jeg nemlig også herinde på min gamepad. Nå. Ja, har du... Er det... Hvad fanden hedder den nu? G13. Ja. Ja. Det er i hvert fald lige 22.000. Det er langt til sådan, jeg kigger på gamingudstyr, så... Jeg kan ikke helt huske, hvad tingene hedder. Nej, det der må også være langt til sådan, jeg har kigget på. Ja. Jeg har mest bare spillet og sådan noget. Rolig, jeg har lidt lag. Har du? Det var... Ja. Okay, jeg skal lige se. Jeg kan ikke lige huske, hvor det er han endnu. Hvor lang tid har vi overhovedet optaget? Jeg har ikke optaget ret lang tid. 6 minutter? 5? Ja. Ingen gang. Ja. Okay, jeg kommer hjem med den der kultivator, den der døjs, der holder dernede. Okay. I lang bordistand. Jeg synes bare, det er fedt, du kan holde W inden. Den styrer selv, hvor hurtigt man må købe på marken. Ja. Yeah. Og så, fordi så er det også nemmere, lige hvis man er ved at køre galt eller andet, lige stop. Ja, yeah, lige præcis. Jeg sidder bare og kører rundt med musen rundt, for at lige se mig taskeren forfra og sådan noget. Jeg vil gerne tro, den ser mega nice ud, gør den ikke? Jo, jeg synes faktisk, det er en ret fed start, Majtasker, den her. Det synes jeg nemlig også, der. Jeg har altså lige sat en worker til her, så jeg lige har det her også. Ja. Fordi så kan vi begynde at så ja. Det samme igen. Ja. Nu skal vi bare have høvlet nogle penge hjem. Yes. Hvad er det, vi vil spare sammen til først? Noget bedre... måske en bedre såmaskine og en bedre kultivator. Okay. Jeg kigger lige. Jeg kan også godt lide, når man skal købe ting, hvordan... Hvor der er noget, der hedder harvest. Altså, du kan se... Du skal ikke sidde og bladre. Nej, den måde menuen er sat op på, ja. Det er meget bedre, ja. Så når du skal sælge noget, skal du bare ind under garage. Ja. Det er ikke jer, der får Skype beskeder, dem der sidder med. Det er bare mig. Og jeg... Ej, det er virkelig træls. Nå, hvad var det? Det var traktor, jeg skulle kigge på, var det ikke? Jo. Nej, det var også lige såmaskiner. Okay, hvad kan vi få? Kultivator. Og 6 meter vatterstad til 52.000. Den kræver 180 heste. Jeg tror, det var den, jeg har brugt. Der, hvor jeg sagde, den var helt støvet. Min traktor er den. Ja. Og hvad kan vi så få af traktor? 70, 135, 143, 90. Jeg har købt den der vandings med den der til at vaske. Har du købt den? Ja. Lige nu? Eller? Nej, det kan være, inden du kom ind. Nå. Så jeg tror, en 160 hestes Puma... Det vil være optimalt at spare op til, eller den der New Holland Apumaen er lidt billigere. Ja. Og den koster 150.000. Det tænker jeg, det er den næste traktor, vi skal have. Okay. På et andet tidspunkt, så kunne jeg godt tænke mig den der New Holland, fordi den er sgu lidt, det her skærbord er lidt lille, og det... Ja. Og hvis vi køber New Holland skærbord til den her, så er sneglen bare for lille og muligt lort. Og det har du testet. Det tror jeg. Sådan plejer det altid at være. Jamen, det vil jeg gerne tro, det er sådan. Nå, jeg får lige kørt noget mere korn. Ja. Jeg har jo kun 90 heste, den her grønne her. Har den? Ja. Nej. Men det er sjovt, sidst jeg kørte med den, der havde jeg ikke fuld last på. Der havde den noget nemmere ved at komme op ad bakken, så jeg tror altså, det gør en forskel, hvor meget ja. Der er i vognen.
Det gør det, det. Jeg er på 94%. Kan det være, du lige skal have tømt af? Det er egentlig dumt, vi glemte at give kunstgødning, marken. Ja. Det gør vi bare på den næste mark. Sådan der, du kører bare over. Jeg synes, det er fedt, at at den måde med, at i vognen er nu, når man læser. Ja. Jeg skulle da gerne fylde mere op i den ene anden, det gør den ikke. Det er bedst at starte bag her. Bagved vognen med at læse. Jamen, så for så ham, lige så... meget i. Eller har du kun noget til at lægge ned i bagenden? Jeg har sat den til at læse op i bagenden. Jamen har den lavet et bjerg i bagenden? Ja. Altså ikke så meget bjerget. Lol, det har den ikke gjort på min skærm. Nå. Har du egentlig hørt det der med Mikk Øgendahl? Ja. Ved du hvad der er sket? Ja, jeg har hørt noget med det, var fordi han ikke overset eller sådan noget. Ja, hvad? Jeg havde ikke noget at gøre med, at han ikke overset det der, den der tomgang serien der. Jamen, kornet er så dejligt at kigge på. Det er helt utroligt. Og vi har også en plov, vi skal have ned og have solgt, en 4 meter plov. Ja, det bruger vi ikke se så meget. Nej, den kan vi virkelig ikke se, hvad vi skal bruge til. Altså, hvis man skal slå nogle marker sammen, kan man godt bruge den, men... ellers... ikke. Det er der ikke rigtig særlig god mulighed for her. Fordi der går en vej imellem. Ja. Når du skal slå... altså, har du ikke også kun brugt en plov til at slå en mark sammen nogle gange, for det meste? Jo, jeg plover næsten aldrig det. Nej. Det hjalp lidt at få lidt næsevægt i. Ja. Det fik jeg måske sagt for tidligt. Det er også kun 700 kilo. Ej, men bare da jeg så traileren af Farming Simulator, så kunne jeg bare ikke vente på, at det kom ud. Nej. Det er virkelig blevet fedt. Hvad tid var det kom ud i dag? Så det kom vel ud i aften, gør det ikke, eller i nat? Nej, for jeg testede det klokken 5 i morgen, som det var, men det stod der ikke. Det var. Nå. Og jeg håbede ellers lige, at jeg kunne også spille, inden jeg skulle i skole. Så du er på klokken 5 i morgen. Okay, lige 2 sekunder, der ved jeg ikke lige, om der bliver et break. Ja, det bliver lige et break i optagelse. Lige 2 sekunder. Så. Og vi her igen. Du skulle sætte dig på, vil ikke forstyrre, siger jeg? Jo. Vi prøver nemlig lige frem i hjørnet på sådan. Der var lige nogle fax, der blev ved med at ringe til mig. Ja, hvad hedder de? Var det bare sådan... Nå, men har du, hvad hedder det? Ja, har du egentlig mere end en skærm? Nej, jeg har haft, men der var sgu ikke lige plads. Fordi nu har jeg også fået printer for dig, jeg har nogle gange haft brug for den og sådan noget. Ja. Kender du ikke det, hvor man nogle gange har brug for den, men ikke har den? Jo. Jeg har fået sådan en laserprinter, så det er meget dejligt. Ja. Jeg har 3 skærme. Ja. Det er nice. Jeg gad godt have et større skrivebord, så have en, der er lidt mindre end den, jeg har nu. Jeg elsker den skærm, jeg har lige i øjeblikket. Den der fylder du lige over i. Ja. Med samboen. Det er en ret okay majtasker, faktisk. Ja. Der kommer altid at ligge mest nede i bagenden for dig, gør det ikke? Jo, så. Det gør det ikke for mig, det er sjovt. Lige multiplayer, så bliver det bare lige... så er det flat. Så en majtasker er næsten ikke blevet beskidt endnu. Hva? Nej, majtasker er ikke blevet beskidt. Nej, ikke sådan rigtigt. What? Så kommer jeg selvfølgelig til at køre forkert rundt om her, det er klart. Eller jeg skal lige hurtigt... jeg går lige hurtigt ud og... altså, eller nej, jeg stopper lige hurtigt optagelsen, for jeg skal lige prøve at høre, om lyden i spillet er højere end når jeg snakker. Der kommer nemlig YouTube.
Det er en færdig hus, du har. Ja. Og jeg kunne godt mærke, du tabede dig ud i dag. Jeg fik lige en lagspræk. Ja. Og ja, det er en frygtelig host, jeg har. Jeg er så træt af det. Og der gik du ind igen, eller hvad? Eller du gjorde et eller andet med din computer i hvert fald, for jeg fik også lige en lagspræk der. Ja, der... Okay. Det var en stor en. Okay. Er du inde igen? Nej, jeg skal bare lige hurtigt skrue en lille smule ned for spillet. Man kan godt lige høre, hvad jeg siger, men lidt bedre, hvis jeg lige skruer lidt ned til. Det må jeg sgu tjekke bagefter. Ja. Selvom jeg nok allerede har lagt den. Jeg skruer lige en tand op. Ui, shit. Undskyld. Jeg skøjtede lige forkert der. Det kunne godt lyde sådan. Okay. Jeg parkerer bare mig. Okay. Så er jeg tilbage, Josef. Jeg parkerer bare mig i taskeren. Herude i gården. Eller nej. Hvem var det, du snakkede til? Jeg tror, det var din far. Det var lige lidt dårligt tegnet. Hold kæft, den er allerede blevet beskidt vognen. Det bliver altså meget hurtigt beskidt, tænker jeg. Ja. Fuck. Eller jeg stopper workeren til at have, for så kan jeg gøre det. Ja. Og så sparer, så koster det heller ikke så mange penge. Eller jeg elsker bare, når du haver. Det er altså animationerne. Ja. Hvor mange penge har vi lige nu? Vi har 57.000. Okay. Jeg kører lige ned og sælger ploven, så skal jeg ikke det? Oh shit, jeg skal lige se, hvor jeg kører. Hallo, jeg kan stadig huske første gang, vi snakkede sammen. Ja. Yeah. Det var i Profarm. Det var rigtigt. Jeg kan huske, der var der meget stille. Ja. Det var der. Okay. 9. Nej, jeg skal der. Eller jeg synes, din stemme for første gang vi snakker sådan nu, den har ikke rigtig ændret sig. Gør den ikke? Nej. Jeg din den... heller ikke, det havde jeg tænkt over, om den havde op til nu. For første gang. Nej, der har den ændret sig, men... Ja. Det sidste vi snakkede til nu her. Men jeg synes, helt fra starten, og så til nu, så lyder din stadig ikke, som den plejer. Okay. Ja. Er der noget, jeg skal have med tilbage, nu når jeg har solgt bogen? Hvad har du solgt? Eller jeg skal lige til at sælge ploven. Jeg tror, du sagde, du har solgt vognen. Skal jeg sælge den også? Det ved jeg ikke. Så vi kan få en anden vogn. Ja, det kan godt være, du køber en lille større en. Ja. Jeg får lige hurtigt at kigge ind under. Jeg kigger lige, hvor meange vej til. Den koster 150.000. Der er alligevel. Nu vejer jeg op til den. Nu skal vi sælge den gamle også. Jeg tror, vi skal have en høst mere. Ja. Hvad så, hvor mange penge har vi nu? Man kan sælge den for 52.000. Jamen. Hvor mange? Vi har 66.000. Jeg sælger lige den ene af vores 700 kilos frontvægte, for der er ingen grund til, at vi har to af dem. Nej. Har vi en så vi kan sprøjte marken? Nej, skal vi... Køber du den? Du kan lige se, hvad der er billigst, en sprøjte eller en kunstgødningsspreder. Okay, Eller det kan jeg lige se. Du haver bare. Jamen, jeg er færdig. Sprøjt, det er 29.000. Okay, det er en kunstgødningsspreder. Bare køb en lille kunstgødningsspreder. Okay. Skal jeg så lige hente den? Nej, jeg er hernede. Jeg tager den bare med. Nå. Og jeg har sådan en kæmpe stor fed bums på næsen. Den er fandme irriterende, mand. Ja.
Kender du godt det, når de er fucking ømme nogle gange? Ja, for sat. Og P2'en den går lidt skæv nu til kunstgødningsspreaderen. Det er godt, de har lært det. Fordi en P2 eller en kraftoverføring, som det hedder. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad det står for. Power transferring et eller andet. På engelsk. Ja, jeg stiller havn her om bagved. Ja. Du kan lige vaske. Ja, det kan jeg. Jamen, en PTO i hvert fald, den skal altid trække lidt skævt. Den må aldrig trække helt lige, fordi det slider alt for hårdt på den. Åbenbart, jeg ved ikke hvorfor. Det giver ingen mening. Ja. Jamen, den skal altid trække lidt skævt. Du kan jo tage den store døjesnur og bruge den til at køre vognen med. Ja. Så begynder at flytte noget byg op, for jeg har kun kørt alt vedende op. Har du taget vognen med, eller skal jeg ned og hente den? Vognen den står lige udenfor. Derovre nærmest. Altså, der hvor du køber ting? Ja. Eller nej, ikke der hvor du køber ting. Der ved... ved garagen. Nå, den vogn. Okay, den der har sået, den er færdig. Okay, jeg har lidt lag lige. Ja. Hvorfor det? Det ved jeg ikke. Det kan også være, at vi nu skal stoppe nu, og så begynde på den næste episode. Ja. Ja. Skal vi sige det? Det gør vi. Okay. Vi ses i næste episode. Hej hej.